Og så vi regner med høj sol og glade miner om en uge siden, når det hele falder på plads. Ja, altså som man sagde i den gamle Schlüter-regering, så er det op med humøret og ned med skatten. I dag holder vi fest med skattevagt. Jeg håber, at vi inden alt for længe kan præsentere et godt resultat. En uge siden har vi hørt rygter om. Ja, men statsministeren har sagt, at vi snakker om dage. Få dage, han sagde. Nej, han sagde dage, dage og ikke uger. Og det er definitionen, det må så maks være 13 dage. 13 dage maks. Men jeg tror... Og det sagde han i tirsdags. Det sagde han i tirsdags. Så det vil sige, at I har til på mandag, kan jeg så regne altså, ud. Altså mandag 8 dage, det er deadline. Det er 10 underskrifter med. Men det er sådan, at vi kræver, at du sætter alt ind for at sænke topskatten. Og hvis du gør det, så kan du få 10 underskrifter. Men ellers så finder vi ikke, at du er værdig til at stille op til skolen. Så kan I bare skrive under, fordi vi går ind for at skulle sænke topskatten. Faktisk i det skatteudspil, vi kom med, der afskaffede man topskatten, så det er så nemt. Men der er jo rigtig mange, der siger, at de går ind for det, og så i virkeligheden, så betyder det ikke så meget for dem. Så sætter de ikke ind for ligesom at rigtig at gøre noget for det. Hvad vil du have, at jeg skal gøre? Løbe Amager Torv rundt? Godt og ordentligt, vi får et ordentligt skattesystem i Danmark. Her har vi Rasmus i hans køkken, og vi skal lave kaffe i det, Rasmus. Hvordan siger du opgaven? Er du frisk og glad? Det er en stor opgave. Godt. Men jeg tror, hvis jeg får du har din, du har din kaffe og dit filter her, du har også kaffemaskinen her. Ikke? Jo. Godt. Er du noget, der mangler? Jeg mangler ekspertisen. Mangler noget vand, Rasmus? Jeg mangler know-how. Driftsoverenskomsten, som jeg har her, at der skal være lige adgang for alle, og at man kun kan blive afvist med en saglig begrundelse, og at en saglig begrundelse ikke er politisk overbevisning. Ja. Altså, der står simpelthen sort på hvidt i driftsoverenskomsten, at Altså jeg synes, at det er en utrolig nødvendig kamp, og det er en kamp, der er meget prisværdig. De flygter, hvis jeg siger bare ordet EU eller EP-valg, fordi de har snart fået nok af det, og det kan jeg også godt forstå. Like you.